Hvad så, alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg vil bare lige fortælle, at alt det, vi siger i den her video, det er aftalt på forhånd, og vi havde slags manuskript ved siden af os. Nogle gange så brainstormede vi, men vi havde papir ved siden af os, så alt det, vi siger om andre, det er decideret for sjov. Vi mener ikke noget af det, vi siger. De mennesker, vi snakker om, de er klippet ud, fordi at ellers skulle vi nok godt få en masse hate, og det gider vi jo ikke. Nogle af jer vil nok synes, det er rimelig tåbeligt af os, men jeg fik lyst til at lave sådan en video, efter at have set Dice, han laver noget i samme stil, bare at jeg snakker om nogle personer, jeg kender i stedet for. Men det er det her, jeg kom op med. Manuskriptet ligger stadig ved siden af mig. Jeg kan ikke lige vise det, fordi at mit kamera er gået i stykker mange gange desværre. Men ja, alt det vi siger i den her video er fake. Så nu skal I, altså alt det vi siger, det er ikke rigtigt. Vi mener det ikke, det vi siger overhovedet, så det er jo egentlig bare det. Så det skal I ikke spekulere over, at de skal tænke, vi er onde og det der lort der. Nu kommer jeg lige til at klappe mine ting væk her. Ja, håber I vil nyde videoen. Husk, I behøves ikke, men hvis I vil, så må I gerne smide et like. Og så skriv i kommentaren, hvad I synes, der var godt, eller hvad der var dårligt ved videoen. Men vi ses i hvert fald ikke efter klippet. Men ja, det er jo bare det. Så. Ej, hallo. Det kan ikke passe, han er så retarderet. Det kan det godt. Eller Begge. okay. Jo, heldigvis kan det passe. Det er mest, jeg kan snakke om. Jeg har ikke sådan decideret noget imod. Han kan bare være rimelig underlig. Og rimelig irriterende. Ja, men han og lidt ikke, for altså, meget opmærksomhed. Jeg tror heller ikke, vi er de perfekte i klassen. Jeg tror heller ikke, vi er de perfekte, ja. Men vi er til gengæld mere normal. Altså, nu er der ikke noget, der hedder normal, men vi opfører os mere moden. Altså, jeg er jo nok bare den, der er lidt ligeglad med lektier og sådan noget. Ja, det er nok ikke heller ikke særlig godt. Nej, det tror jeg godt nok heller ikke, det er. Ikke hvis du skal have en god karakter for at komme på gymnasium. Altså, jeg skal bare bestå, så er jeg glad. Jeg forstår stadig, hvorfor man skal op i idræt. Det gør jeg heller ikke. Det er mega. Det er jo retarderet dumt. Det er det jo. Hvorfor? Hvad skal vi bruge idræt til? Jeg skal arbejde, så jeg kan få en masse penge. Og så smutter jeg fra Danmark. Og kommer aldrig tilbage. Hvorfor? Ved jeg ikke. Nej. Jeg skal nok komme tilbage til DK. Jeg vil fandme heller ikke forstå, hvorfor hvis du ikke gad tilbage til Danmark, men Danmark er en af de bedste lande. Bas. Ja. Man har ytringsfrihed og alt muligt her i Danmark. Det er ikke særlig mange lande, man har det i. Hvad er ytringsfrihed? Jeg skal lige huske det. At man må sige, hvad man vil. Man må sige, hvad man vil. Bare det ikke er noget, der gør sådan decideret ondt i. Bare det er noget, der ikke skader dem for livet. Eller hvad for eksempel, man kan sige. At hvis man kender en, der har været ude for et nuclear attack og overlevet, og så man bliver ved med at mobbe ham med det. Det vil jo plage ham for livet også. Jeg tror ikke, at man mobber. Hvad? Jeg tror ikke lige, man mobber nogen med sådan noget. Jamen hvis det virkelig er sådan en røvhul. Ligesom han kan fandme ikke finde ud af at mobbe nogen. Han er så dårlig til det. Fucking bedste, mand. Og der du er så fucking dum. Hvad med dig selv? Det er svaret igen, mand. Ej, det var ikke særlig godt lavet. Men han er inde på sådan en gruppe, ikke? Han er med i på Facebook, hvor ham der, han hedder, kender du ham? Ja. Ja. Han er også med i den, og sådan noget er med i den.
hver gang man lægger et opslag op, så skriver han bare, hold nu kæft din fede kulling, din kran. Altså, man må jo ikke skrive kælling og sådan noget derinde. Så han skriver kulling i stedet for. Så alle er bare begyndt at Hvem gør skrive det? det. Altså, Nå. Jeg forstår ikke de typer. No hate overhovedet. Jo, kun en masse. Jeg forstår ikke, hvorfor man kan være sådan opmærksomhedskrævende. Hvorfor? Det kan også godt være, at jeg er opmærksomhedskrævende, ikke? Men det må folk sige til mig, hvis jeg er, fordi jeg giver ikke en fuck. Hvis jeg er, så sig det til mig. I don't give a damn fuck for det. Men hvorfor er man det? Hvad får man ud af det, udover at have opmærksomhed? Opmærksomhed. Ja, okay. Men, altså jeg ved jo godt, jeg er opmærksomhedskrævende i klassen, fordi jeg hele tiden snakker. Og sådan kommer med dumme kommentarer og sådan noget. Eller det gør Det jeg i synes hvert jeg fald ikke, du nogle gør gange. selv meget. Det gør Det jeg synes nogle jeg gange. ikke, du gør selv meget. Nogle gange. Altså, jeg har ikke hørt det endnu. Men det er også fordi, det er mig. Ja, du er Jeg vant hører til det ingenting. jo. Og så er det nok Mhm. også fordi du er vant til det. At jeg lige pludselig råber op i klassen eller noget andet. Og jeg også selv gør det. Og jeg er vant til at gå i klasse med og Okay, nok også lidt derfor. det er nok lidt derfor. Bare en lille mistanke. Lille en. Men jeg håber ikke, altså... Hvis jeg skal have den kæreste, jeg ønsker ikke, skal jeg nok ikke hænge ud med dem, jeg går med nu. Jeg sætter nogle røvhuller. Sådan er Så fint. altså eller Shh. Shh. Han er fin nok. Men de andre, de kan godt være lidt nogle røvhuller. Det er også. Jamen det... Ja. Så. Det er ikke nær så meget, men. Han er bare syg i hovedet. Gæt hvorfor jeg ændrede min kode. Fordi han kendte den. Jeg vidste, at han ville putte en lighter eller sådan noget derinde i. Nu når han snart skal bortvises. Først om en halv måned. Ja. 4, 5, 6, 7, 8 og 9. Har du fortalt til dine forældre? Ej, så får jeg aldrig lov til at gå med ham igen, hvis det er. Jeg ved ikke, om jeg Altså, venter jeg har allerede fortalt det, fordi jeg er fucking ligeglad. Jeg må alligevel ikke være sammen med ham. Altså, jeg synes, han er en okay person nogle gange. Han kan godt være lidt provokerende, men ellers er han egentlig... Han har en på en eller anden måde god humor. Det er også det, tror jeg. Oh my god, jeg kan ikke klare... Det kan jeg bare ikke. Jeg kan ikke. Jamen, hans hættetrøje, hans karseklippede hår. Hvorfor? Og den er rød. Rød. Den er rød. Why? Yes. Hvorfor gør sig selv? Hvad sker? Vi vinder den her kamp her, selvom de fører med fucking mange kills. Ja, det var nok lige lidt nyt emne, men... Fordi altså, vi jeg har håber, du kan høre mig sådan push. okay, for jeg havde glemt at tage min mikrofon ned til munden. Ja. Jeg kunne gøre det helt fint hele tiden. Godt så. Vi skal have den anden invitar. Det er bare... Men jeg tror han er okay inde i på
en eller anden måde. Jeg kan bare huske, at han Jeg hele tiden vil op og slås med ham. Han vil hele tiden op og slås med os. Tror du ikke mere, det var omvendt? Nej, for han kom hen og slog os med pinden, og så slog vi igen. Og så begynder han at tude. Ja, det kan jeg i hvert fald godt huske. Så er det Der er en hans grund til, at skyld. han bliver kaldt. Der er en grund til, at han bliver kaldt. Altså, selv mine forældre kalder ham. Hvad sker der? Så betyder man altså også bare rigtig meget. Hvis ens mor og far kalder en, eller ens semi-ven, langt fra ven, så ja. Simon, jeg tror, jeg har fået en rigtig god idé. Hvad? Jeg fortæller den når lige om lidt. Når jeg er færdig med den her kamp her, eller hvad? Præcis. Er det noget med Minecraft at gøre? Ej. Langt fra. Hvad var det nu, jeg skulle? Nå ja, jeg skulle lave den der. Jeg skulle lave den der, sådan shit, de skal allerede presse igen der. Hvad snakker? Nå, men jeg snakkede bare. Jeg skulle bare lige have noget læder, så jeg kunne lave en bog. Men kan du ikke bare sige det nu? Det er kampen der sådan, du vil færdig? sige til mig. Hvad? Kampen er færdig. Ja. Godt.